Velkommen til programmet Gæsten i studiet her på Radio Ellekær. Vores gæst denne gang er Kalle Jensen fra Horsens. Kalle Jensen er alternativ behandler og healer gennem mange år. Og han vil her fortælle om vandets helbredende kraft. Det rene vand, hvor vigtigt det er for vores helbred. Og det er helt afgørende, at det vand, vi drikker og bader i, er helt rent og fri for pesticider og andre giftstoffer. Han fortæller om et vandfilter, som han selv har opfundet, som er i stand til at rense giftstofferne fra det vand, vi får ind i vores vandrør fra vandværkerne. Kalle Jensen, vi sidder her og kigger på din opfindelse, OM3 vandfilter. Det er jo et aggregat, du selv har opfundet. Hvordan fik du den idé? Jamen det var fordi, at jeg var kommet til skade der 4,5 år tidligere, og jeg er jo ellers alternativ behandler, og jeg kan jo ellers altid gøre folk resten næsten ligegyldigt, hvad pokker de fejler. Men her der kniv det lidt. Jeg var blevet smidt i en rullestol 4,5 år tidligere der, og jeg har så trænet mig op til at kunne gå de her 200-300 meter på en god dag med krykker. Men jeg kom egentlig ikke videre, selvom jeg har brugt alt, hvad jeg har lært. Så fik jeg lige sådan et flash om, at jeg skulle prøve at kigge på vores vand. Og det gjorde jeg så, og jeg fandt jo så ud af, at selvom vi her i landet påstår, at vi har verdens reneste drikkevand, så indeholder det jo alligevel op til 300.000 forskellige giftstoffer og store mængder kalk, som også er et stort problem for kroppen. Så jeg gik jo i gang med at finde ud af, hvordan renser vi så det her vand. Og der fandt jeg så 11 forskellige måder at rense det på. Nogle videnskabelige, og så sådan nogle halvvidenskabelige, og så nogle alternative, og satte dem sammen i sådan en filter. Det første, det var sådan 3 klumper, som dem der rykker, og så sådan en på siden. Men det blev da rent, og jeg startede så med at drikke det her vand der. Og allerede efter de her 2-3 uger, jamen, så kunne jeg smide mine krykker. Og jeg har jo egentlig også været allergiker, multiallergiker. Jeg rendte rundt med sådan 2 binyrbarkhormontabletter på mig hele tiden, så i tilfælde af jeg fik et anfald, så skulle jeg bare tage dem og så ringe 112. Jeg var indlagt mange gange om året også, hvor jeg fik binyrbarkhormon i indsprøjtninger. Så, men efter jeg har taget det her vand her, der har jeg sådan set ikke engang taget en Benadryl fra høfeber, så det var helt fantastisk. 3 måneder efter jeg var startet med vandet der min hovedpine, som jeg egentlig havde haft også, det var væk. Min højre arm, som var halvvissen, den fejlede sådan set ikke noget. Og smerterne i mine fødder, de var sådan set også væk. Ja, Kalle, det var nogle grimme ting, du havde af kroniske sygdomme, kunne man sige. Men før vi kommer tilbage til det, og hvad vandet egentlig gjorde ved dig, da det blev rent, så vil jeg godt lige høre, hvad var det, der gik forud? Fordi du havde jo et byggefirma. Det gik jo godt, det hele. Ja. Der var der jo en gang, hvor vi arbejdede over på Sjælland, hvor jeg boede på Hotel Nebo, der ved siden af banegården. Så skulle jeg over og hente min avis. Og jeg gik jo der i mit tømmertøj. Og så kom der så sådan en taxa med 2 mænd i, hvor den ene han så kom springende efter mig der, om jeg lige gad gå med hen til bilen. Og det gjorde jeg så. Og der sad jo så en mand i, han sagde, at han kunne se på mine hænder, at jeg spildte min tid, fordi jeg havde en stor kraft i dem, og det skulle jeg bruge til, og jeg skulle skole, så bruge det til at hjælpe mine medmennesker med, og han snakkede en halv times tid eller sådan noget. Han fortalte jo også, at jeg var udsat for en masse sådan uforklarlige hændelser og sådan noget, og det er jo rigtigt nok, altså jeg var født klaviant og har fået sådan flash i sådan en lindstrøm, sådan hvad der skete lige om lidt, eller om nogle dage, og det, ja, jeg har mest egentlig brugt det til at underholde med. Hvad vil det sige? Du har faktisk haft det, fra du var barn, en klarsyn, og får næsten advarsler, eller hvad kan man sige? Ja, nogle gange, ja, og andre gange, så var det sådan nogle mere ligegyldige ting, eller det har det nok ikke været, men det synes jeg, det var. Så
Men du tog det ikke sådan særlig alvorligt, vel? Jo, altså, jeg undrer mig over, at jeg fik det, og jeg kan huske på et tidspunkt, at jeg skrev tingene ned, sådan, når jeg fik de der flash der, fordi for lige at overbevise mig om, at det ikke bare var noget, jeg bildte mig ind i, også når tingene de skete. Det var så ikke nødvendigt længere. Men nu ham, det var en eller anden udlænding der, han var i hvert fald ikke sådan lige her fra nabolaget af. Det gik jeg selvfølgelig lige at tænke over i stykke tid, og jeg kigger jo så også på de forskellige hjemmesider der med klaviant og sådan noget, for lige at høre, hvordan jeg kunne bruge de her ting, som jeg nu så sådan lidt mere konstruktivt. Men jeg kunne ikke lige finde nogen, som jeg kunne bruge. Jeg synes, at de alle sammen, de sådan set var lidt mere fikseret på penge, end på at hjælpe folk. Så det var egentlig gået fra igen. Men så var der en af mine bekendte, som kontaktede mig og sagde, at hun havde set i Albertslund ugeavis, at der var en ny en, som annoncerede der, så om jeg ikke lige skulle prøve hende. Og jeg ringede jo til hende, og vi aftalte allerede om aftenen, hvor jeg skulle ud og snakke med hende. Jeg kunne egentlig også mærke længere i telefonen, at det var hende, jeg skulle snakke med. Da jeg så ringer på der om aftenen, og siger, ej, må jeg lige prøve at se dine hænder, ikke? Og så sagde hun stort set det samme som ham manden inde på banegården der, så det var lidt sjovt. Og hun fortalte så også nogle ting om min søster og sådan noget, så hun var rigtig dygtig. Det var for øvrigt Helen Nimborg. Jeg har så besøgt hende senere sammen, men der havde hun sådan lidt ikke noget til mig. Det var bare lige den der, hun sagde så, at jeg skulle tage en rækkeuddannelse, fordi det ville åbne lidt mere op til, end jeg i forvejen var. Så det gjorde jeg. Og jeg tog også en uddannelse som akupunktør. Udover det her, som jeg kunne med kost, ikke også, som hjalp folk med. Det var egentlig ikke ret meget, jeg gjorde det, men lidt har jeg også ret. Men du havde stadigvæk dit byggefirma, kan jeg forstå? Ja, det havde jeg, ja. Jeg kom jo ikke rigtig videre, men så var det sådan på et tidspunkt der i, jeg tror det var i 2006, ja det var det. Så min bil, den havde jeg faktisk uheld med, jeg tror det var 10 måneder i træk, sådan lige 10 gange træk der hver måned der. Og 10. gang, der kom lige sådan en vogntog der og klippede foran af min firehjulstrækker. Så lige foran forruden, sådan, det var godt nok tæt på, det var meget tæt på. Så jeg tænkte, nå ja, det var måske nu, jeg skulle holde. Og da jeg så kom hjem den weekend der, og jeg har en knejt på 3 år, som var helt vild med at låse bilen op med fjernbetjening, så det plejer han altid at få lov til. Så der om søndagen, hvor vi skulle ned i Bilka, han siger, storebror var ikke hjemme, så han siger, jeg går lige ud og låse op. Ja, fint nok, jeg kommer lige om 2 minutter, ikke? Og da jeg så kom derud, og så sad han på bagsædet med sin sele på og det hele, så jeg, at han havde sat nøglen i, og siger, ej, det må du sørge mig ikke, sæt nu, den var startet, ikke? Fordi altså, jeg har sat den i bakgear, fordi den stod der en hel uge, ikke? Og for at den ikke skulle fryse, så der har jeg sat den i bakgear, og det var ud til sådan en befærdet vej der. Men da jeg så skulle til at starte bilen, så var der ikke noget strøm på, og det var en ny bil, den havde hverken tidligere eller senere haft samme problem. Det var selvfølgelig ikke vide, at den ikke havde det senere, men altså, den har ikke haft det tidligere, så jeg sendte jo lige en tak op til, og så brugte jeg jo egentlig 3 måneder til at lave de ting færdige, som vi havde i byggefirmaet der, og så fik jeg noget som projektchef lidt tættere på, nede i Vejle, ved sådan med industribyggeri. Det vil sige, du afhændede dit firma på de 3 måneder? Det gjorde jeg, ja. Og så blev jeg så projektchef dernede ved Haugaard Pedersen i Vejle. Der var jeg så nede et 1,5 års tid eller sådan noget. Så var mig med Knight så en tur der rundt om Bygholm Sø. Og så kom jeg jo først, og så for lige at hovere, ikke? Og så tager jeg lige trappen 2 trin der i et spring. Så løber jeg ordentligt smæld. Det er som en akillescene, der springer. Og jeg lander ned oven på min fod, og den krøller fuldstændig sammen. Jeg får jo så pakket ind i gips og får nogle krykker på, og så tager jeg ellers på arbejde dagen efter, fordi at, der var jo ikke nogen, der skulle lave mit arbejde, så jeg skulle jo bare afsted jo. Så går der 14 dage, hvor vi så er nogle stykker fra firmaet over på Sjælland, og der kører vi så sammen. Min bil den holder sig nede på parkeringspladsen dernede, lige over broen nede ved Middelfart. Da vi så kommer tilbage, og jeg skal over i min bil, så holder så en politibil lidt længere nede. Og for at de ikke lige skal se, at jeg kører med giftben og krykker, jamen, så skynder jeg mig så over til min bil. Og så laver jeg så sammen nogle med den ben. Det var også akillescenen, der sprang? Ja, det var det, ja. Og så fik jeg ellers at vide, jamen ved du hvad, altså, du kommer aldrig nogensinde på en byggeplads igen.
Den her rullestol her, ikke? Og den kan du lige så godt vente dig til, fordi det er nok her, du kommer til at tilbringe din tid. Altså, jeg kom jo så op af den efter et halvt års tid, og jeg fik også trænet op til at gå de her 200-300 meter på en god dag med krykker. Men alligevel så 5-10 gange om dagen, så mistede jeg forbindelse til mine fødder, ikke? Og måtte bare ned i asfalten. Så det så lidt træls ud, ikke? Og den lå der flød rundt altid. Men jeg brugte ellers al min viden for at se, om jeg ikke kunne fjerne nogle af alle de her skavanker der. Men det lykkedes mig ikke rigtigt. Jeg kunne godt fjerne smerterne med akupunktur og healing, men det gjorde så bare, at jeg ikke tog det nødvendige hensyn. Så fødderne, det kom bare til at ligne sådan nogle elefantfødder. Så det duede jo ikke. Hvad skete der så? Fik du så et vink med en vognstang igen for at spore dig ind på, hvad du så skulle gøre? Nå ja, altså dengang jeg så kom hjem der, så konen siger, nej, nu falder det hele fra hinanden, ikke? Og nu ryger biler og hus og hele lortet. Hvor jeg så siger, nej, men altså, tag den nu bare helt roligt, ikke? Altså, jeg er ikke blevet sat i den her situation, hvis ikke det er meningen, at jeg skal klare det, så du bruger bare penge, som du plejer at gøre. Så det gjorde hun så. Så gik der en uges tid, den første uge der, ja, den var rigtig træls. Men så fik jeg sådan en flash der, at jeg skulle begynde at male, og det ville jeg så kunne få så mange penge for, at de folk, som ikke havde så mange penge, dem kunne jeg behandle gratis. Ja, jeg fik så fat i nogle lærred og noget maling, og begyndte at klistre og alle mulige forskellige stilarter. Men havde du nogensinde beskæftiget dig med kunst forud? Nej, det havde jeg ikke. Altså som barn havde jeg fået noget tegneundervisning. Og jamen, altså, dengang jeg var 20 år, der havde jeg lige sådan lavet lidt klatværk, sådan, men det var også det. Det var ikke noget at skrive hjem om. Men nej, det havde jeg sådan set stort set ikke. Så der gik så et års tid, så siger konen, som ellers altid plejer at tro på, hvad jeg siger, fordi det plejer at være rigtigt. Så siger hun, at det der med, at du kommer til at leve af at male, ikke? Og 90% af Danmarks befolkning, de maler, ellers så kender de nogen, der maler. Så hvis du kan få 100 eller 200 kroner for dine billeder, så skal du vist være glad. Så hvad med at finde noget arbejde, du kan klare noget telefonpasning eller sådan noget. Så gik der et par måneder eller sådan noget, så lavede det et af Anne Fønsby i nogle stærke farver, og smækkede det på Facebook. Og så ind og vise hende det. Så siger, hvad synes du om det her? Jo, sagde hun så. Det var jo fint nok. Og i det samme, så ringer Anne Fønsby og siger, ej, det billede der, det var lige sådan noget, som de har kigget efter altid. Hvad størrelse det var. Ja, det var så 60x60, og om jeg kunne lave din anden størrelse, jamen det kunne jeg så godt, og jeg kan også lige hen og måle på et Nørregård, der skulle skiftes ud, at det skulle være 80x100, hvad det ville koste. Jamen det ville koste 9.000. Det var sådan set rimeligt nok, synes hun. Men jeg vil så hellere have noget reklame, siger jeg så. Og jeg lavede det så til hende, og det kom jo i Se og Hør og BT, og i løbet af 14 dage, så havde jeg bestillinger til resten af året, og det har jeg sådan set haft lige siden. Det vil sige, du maler stadig? Ja, det gør jeg, ja. Altså lige nu, der har jeg bestilling på, jeg tror, jeg har 17. Og det er jo så mest portrætter, jeg laver. Ja. Det er jo fantastisk. Det er bare lige sådan, at det lykkedes det hele. Ja, jamen det er det, ja. Men hvad så, hvordan kom du ind på vandet? Jamen det kommer jo senere. Jeg gik jo døjet med det her i 4,5 år, og kom ikke videre. Så fik jeg så en flash der med vandet, og det undersøgte jeg jo så og det er jo så det, som vi snakkede om tidligere der, at jeg fandt ud af, at de indeholdt alle de her giftstoffer der, så det var der, jeg prøvede at skulle slå til. Så det gjorde jeg så.
Ja, men det var jo ikke bare lige sådan, du skulle gå og arbejde lidt med det, eller gå og pynse lidt på, hvordan du skulle udvikle det. Jeg prøvede jo mange forskellige ting, og jeg tror, det tog mig nok en 3-4 måneder at finde ud af at lave en prototype på det der filter der. Første gang, det første filter, det fyldte jo temmelig meget, sådan 3 store klumper der, og så en på siden. I dag, der har jeg fået det kogt ned til sådan et ganske almindeligt lille filter, som virker lige så godt, eller faktisk lidt bedre. Og jeg tror, jeg gik med det et års tid, eller sådan noget, hvor jeg så egentlig havde delt ud til mine venner og bekendte, som fejlede et eller andet der, og de sagde, ved du hvad, det var altså skide godt, og deres skavanker, ikke? Og de forsvandt sådan lidt efter lidt, så jamen altså, så er det måske på tide, ikke? At vi laver den store stil. Så fik vi jo så købt en masse standardhus, som jeg så lavede om til OM3, og så fik vi lavet en webshop, og så er det ellers gået sådan slag i slag. Hvad er det, der indgår i det filter, siden at det renser vandet så godt, som det gør? Ja, altså, det er jo det eneste filter af sin art, som fjerner så mange giftstoffer, som det gør. Alene det her med kalken, altså det bliver jo spaltet, og det gør jo så, at der sidder sedimentfilter derinde i, som er i stand til at tilbageholde den her kalk, og det er jo så også med til at rense vandet for nogle af de giftstoffer, som aktiv kul ikke kan klare. Og, aktiv kul, det indgår også i filteret. Aktiv kul, ja, og det er jo ikke bare almindelig aktiv kul, det er jo en speciel blanding, som jeg har fundet frem til, som er godt for de forskellige ting. Så det er nogle af tingene, det er jo faktisk ikke noget, man plejer at lave aktiv kul af, men det er jo så det, der er min hemmelighed, så hvordan det er sat sammen der. Jeg forstår, der også er krystaller i, og andre mineraler. Ja, jamen der er en del halvedelsten i, og så er der noget informationsvand. Hvad vil det, du må lige forklare, informationsvand? Jamen altså, vand, det kan jo indeholde informationer, og det her, det er jo en videreudvikling af grantervand, og det er jo så samtidig at blive healet. Der er jo nogen, som har forsket meget i det der med vand og informationer. Hvor der er jo en japansk professor, jeg tror Moto, der har videreudviklet det med vand, og taget nogle forskellige fotografier, som viser, altså vand, der har været udsat for en meget positiv energi eller påvirkning, har nogle fantastiske krystalbilleder, ligesom når man ser et snefnug, ikke? Ja. Og de, der så har været negativt påvirket, de ser forfærdelige ud. Ja, det ligner monstre. Ja. Og det er svært at vide, hvad det er for noget, der gør OM3-filter så godt, men jeg har jo set, at folk næsten ligegyldigt, hvad pokker de fejler. Allerede efter 2 uger, ikke? Jamen, så har de et markant bedre. Og de stopper aldrig med at drikke det her OM3-vand. Altså, de vil aldrig nogensinde drikke andet. Så det er jo helt fantastisk. Og der er jo ikke mindre end 11 forskellige måder, vand det er optimeret på. Så hvad for en af dem det lige er, eller det er en kombination af dem, det er jo ikke nemt at vide. Men hvordan fandt du ud af, at den her kombination netop var den rigtige? Jamen altså, jeg prøvede mig jo frem, og jeg har prøvet mange gange med mange forskellige ting, og jeg kunne mærke, at det her, det var den rigtige. Du prøvede det også af på dig selv? Jamen det gjorde jeg jo først. Altså, først så brugte jeg jo selv i de her 3 måneder, og efter de der 3 måneder, fra at være en grøntsag, jamen, så startede jeg med at skifte mit eget tag. Og jeg havde jo kun sådan 1,5 murstillads, så alle tagpladerne, eternitpladerne har jeg båret ned, nye lægter og undertag, og jeg har båret alle betontagstenene op på taget. Så jeg har godt nok fået tilbudt hjælp fra mine venner og bekendte, men jeg har sagt, nej, det er altså mit projekt, ikke? Fordi at fra at være en grøntsag og så til at skifte sit eget tag, ikke? Det er jo lidt af en sejr, så det har jeg selv ville gøre. Det er jo sådan en levende mirakel, der sidder her. Ja, det må man sige. Det er jo som at blive født på ny. Ja. Vi talte jo før om alle de forfærdelige giftstoffer, der findes i vand. Ja. Nogle af tingene, det er jo også medicinrester. Fluor for eksempel, tungmetaller, det ved man jo, og pesticider.
Og der er jo også nogle andre. Klor, det ved man jo også, at vandet er fyldt af, postevandet. Ja. Radon er jo også et forfærdeligt stof. Fortæl lidt om det. Ja, radon, det er jo en radioaktiv luftart, som kommer af grundstoffet radium, og det er i alle faststoffer. Og det er jo vandopløseligt, så vi har det blandt andet også inde i vores hus, hvor det kommer op af sprækker i gulv og sådan noget. Men vi har det også i vores drikkevand. Og selvom grænserne for radon egentlig er 0, fordi man siger jo, at hvis der er radon, så skal man fjerne det, så er der alligevel nogle steder, hvor der er op til 1000 becquerel i vores drikkevand. Og det kommer jo så ud, når man åbner for vandhanen, eller når man står under bruseren. Det binder sig så det her til det her støv, som vi har i luften. Og så indånder man det så, og så sætter sig fast i lungerne, og det giver så lungekræft. Det tror jeg ikke, det er ret mange, der tænker over det her radon. Nej, det er der ikke, fordi så vil vi nok gøre noget mere ved det. Rygning får jo garanteret skyld for en masse af de der dødsfald fra radon af. Men hvad gør myndighederne ved det? Jamen altså, de gør jo noget, altså hvis man kigger på nettet og ellers søger efter det, men det er jo ikke sådan, de går og banker folk oven i hovedet. Der er godt nok kommet et regulativ om, at det nye hus, de skal være radonsikret, men jeg har jo set, hvordan de radonsikrer dem. Der er blandt andet sådan et stykke plastik også, som skal foldes rundt i hjørnerne, men for det nemmere at folde, ikke også, så har jeg set rigtig mange, jamen, så skærer de sådan lige i hjørnet, sådan plastikken nemmere at folde, og så er der jo hul, ikke også, så det er jo ikke meget bevendt. Men noget andet, som du også fortalte om, altså det er jo en form for arsenik, ikke? Arsen, ja. Det er jo et af de største problemer, vi har. Selvom pesticider og tungmetaller og medicinrester og alt det der klor og fluor, som der er, de er jo slemme nok i forvejen. Men de værdier, som vi har for arsen, selvom de er blevet halveret for få år siden, så er de stadigvæk 3000 gange over det, man normalt regner med. Så man kalkulerer faktisk med, at der er 16.000 mennesker her i landet, som får kræft bare på grund af arsen. Men ikke nok med det, så overholder man jo ikke de her værdier der. Så de bliver overskredne med flere 100%. Så det vil sige, at det der med 16.000, det holder langt fra stik. Vil det sige, at der er langt flere af de her giftstoffer i, end vi får at vide? Ja, og der er også det der med arsen. Det binder sig jo til jern. Så de steder, hvor man har okker i vandet, man siger jo, at okker det er jo ganske uskadeligt, og det er jo bare ost. Ja, men arsen binder sig til det, så der, hvor der er okker i vandet, der er der store mængder arsen. Rigtig store mængder. Hvis der er de der vandrør, hvis de så er meget rustne, så er der meget okker, kan jeg forstå. Ja, og så er der også meget arsen. Du siger rigtig gamle vandrør, de er specielt skadelige. Jamen, alle vores vandrør, det er noget lort. Lad os bare sige, at vandværkernes vand, det var helt fuldstændig rent. Inden det kom ud til forbrugeren, så var det alligevel tjent til at skulle igennem et filter. Jeg har hørt nogen, der har sagt, at det vand, vi får gennem de her rør, og fordi de går gennem de her rør, der er det dødt vand. Altså, der er intet liv i det her vand. Nej, der er mit anlæg også sådan, at det rører vand, der giver det nyt liv. Og der er også noget magnet og noget, så vand det bliver struktureret, og det får en helt fantastisk smag. Jeg har haft nogle professionelle smager til at smage på det, og de sagde i munden på hinanden, at det var det bedste vand, de nogensinde har smagt. Det er jo lidt af en cadeau. Ja, det er det, ja. Men det der ryster mig er jo, at sådan noget som fluor også er i vores drikkevand, fordi man tilsætter jo ikke fluor til vandet her i Danmark. Nej, men altså hvor det lige kommer fra, det er jo... Det kan jo komme fra vores tandpasta af, fordi når vi går på toilettet, det går alt hvad vi har indtaget, det kommer jo den vej ud. Noget af det i hvert fald. Og så ned på rensningsanlægget, de der tørrestoffer, de bliver jo siet fra, og dem gøder vi markerne med. Så selvom det kun er korn og sådan noget, at de bliver gødet, så trænger det alligevel ned i grundvandet. Så selv aspartam og andre sødemidler, det har vi også i vores drikkevand. Nu talte du også om medicinrester og sådan noget som psykofarmaka, det får man altså også ind gennem drikkevandet, eller gennem kornet, som dyrkes på markerne. Ja, og det er der jo store mængder af i vores drikkevand. Og det er jo ikke nogen rar tanke, at når vi siger, at vi vil ikke have noget medicin, så tager vi bare et glas vand, og så har vi fået det alligevel.
Jamen, det er jo også derfor, man ser så mange nyresygdomme i dag. Altså mennesker, der skal i dialyse, fordi deres nyre svigter. Ja, jamen det er jo rigtigt, ja. Men nu når du snakker nyre, ikke, så var der her for et par måneder siden en af mine Facebook-venner, som viste et billede af hendes datters hund, Victor hed den, at dens nyre, den vist nok stået af, men altså, det har det nok ikke været, men dyrlægen sagde, at den skal aflives i hvert fald, fordi der var ikke noget at gøre. Og jeg så siger, ved du hvad, prøv lige at give den noget om 3 vand. Og hun fik sådan et anlæg der, og der gik altså ikke mange dage, før den sprang omkring. Og i dag, der fejler den ikke noget. Og de her dyrlæger der, de kunne jo ikke fatte det, så de måtte jo også have sådan et anlæg for lige at tjekke det på deres andre dyr der, ja. Det er jo også sådan, at dem, der ikke får renset deres drikkevand, de hænger altså med over i postkassen om 10-15 år. Det gør de. Fordi vores vand, det har jo, altså for 10 år siden, der startede jo egentlig med at blive ret så forurenet, og det er jo bare blevet mere og mere, og der er jo ikke noget, der tyder på, at det bliver bedre. Så. Ja, jeg ved, at her for et par år siden fik jeg at vide, at det har man officielt sagt fra den kommune, vi sidder i her, Brønderslev Kommune, at der havde man konstateret, at der var pesticider i drikkevandet. Det var altså gået ned i grundvandet. Ja, jamen sådan er det jo alle steder. Og folk, der køber økologisk og tror, at de lever sundt, ikke? Jamen, de får jo bare deres pesticider i drikkevandet. Så det er jo ikke ret meget bevendt, jo. Nu kan vi jo så se, der falder jo også regn ned, fyldt med pesticider. Både på økologiske grøntsager og på alt muligt andet, der bliver dyrket, og selv vores egne grøntsager, vi går og dyrker i vores baghave. Det kan vi ikke undgå, bortset fra, at det også falder ned til grundvandet. Men vi kan da i hvert fald gøre meget ved at rense vores eget vand, vores eget postevand. Ja, og det bør man også gøre. Og jeg synes da især, at vores børn, ikke? Børn, de er jo meget udsat for de der giftstoffer. Og jeg mener, at det er en af grunden til alt det her leukemi, som børn de er udsat for, at det er på grund af alt det der, vi har i vores drikkevand. Man kan også se, børn, der drikker det her om 3 vand, ved du hvad, de vil aldrig nogensinde drikke andet. Jeg har sådan en sjov historie fra en nede fra Aarhus af, som en mor, der hun var på ferie med hendes unger, og hun landede heroppe i Nordjylland, og hun havde så ikke nok OM3 vand til, at de kunne drikke det på vejen tilbage, så hun blandede op med noget lokal vand. Og da de så kørte hjem, ikke, og ungerne skulle have vand, siger, ej mor, hvad pokker er det for noget, du har kommet i vores vand? Så selvom det var blandet op med halvt nordjysk vand, så... Ja. Men jeg tænker på, ja, det var også det, jeg ville spørge dig om, nemlig. Nu er det jo noget, man sætter på, det filter, på sin egen vandhane, ikke også? Ja. Så det er jo stationært. Men hvad nu, hvis man skal ud og rejse eller sådan noget, og væk i længere tid, så har man jo et lille problem, ikke? Så tager man bare med. Det fylder ikke ret meget. Altså filteret? Ja. Jeg har planer om, at jeg skal lave det lige lidt også, så man lige kan sætte på vandhænden sådan rundt omkring, som fylder en brøkdel af det derovre. Et mobilt filter, kunne man kalde det. Det kunne man, ja. Men ellers så har vi det der på bruseren. Det fylder ikke ret meget. Der har vi et minifilter, som ikke fjerner helt så meget som det store der, men er alligevel nok til, at det ikke giver nogen helbredsmæssige problemer. Mange mennesker vil jo sige, jamen altså, jeg går kun sådan lige under bruseren, og hvad betyder det, jeg drikker det jo ikke? Nej, men de der giftstoffer, der er i vandet, man står under sådan en varm bruser, så poren de står vidt åben. Så kommer de ind der, plus mange af de giftstoffer, de går direkte igennem huden. Og så er der også det der med radon, men der er jo meget radon, men man står der og ind under det under bruseren. Jeg kan også se, at de folk med hudproblemer, at når de får sådan en filter på deres bruser der, jamen der går jo ikke lang tid før, så sker der en tydelig forbedring. Jeg havde blandt andet en dame nede i Brovst, som var helt fyldt med over hele kroppen med psoriasis, og hun kunne bare ikke være nogen steder. Hun fik det så på hendes vandhane og på hendes bruser, og efter 5 uger, der var det bare væk. Det vil sige både indvortes og udvortes, fordi huden, man siger jo, huden er vores største organ, det er det vel egentlig også? Ja, det er det jo, ja. Så man bør have det både på sin bruser og på sin vandhane. Ja, for at få det optimale ud af det. Ja. Men selvfølgelig det vigtigste er, at man får det man drikker, at det er rent. Ja, det er klart. Det er jo alle organerne, der bliver berørt af det. Ja, det er det jo. Det er jo sådan, at hjernen,
Når man sover, så skrumper den jo. Og det gør jo så, at de affaldsstoffer, som bliver udskilt op i hjernen, at der bliver plads til, at de kan blive skyllet væk. Men ved at man kun får sådan noget halvplumret vand, ikke? Nyren kan jo ikke rense vandet renere end det vand, man drikker, så bliver det egentlig bare skyllet ud med nogle andre affaldsstoffer. Så det vil sige, ja, at det hjælper ikke rigtig noget, at man sover nok og alt det, hvis man drikker forurenet vand. Og det er jo blandt andet det, som er årsag til alle de der sygdomme, som relaterer til hjernen. Hjernen, det styrer jo sådan set hver eneste lille celle i kroppen med elektriske impulser. Og hvis kropsvæsken ikke er nøjagtig, som den skal være, ikke? Og hvis den er mere forurenet for eksempel, så er ledningsevnen jo større, og det vil sige, så bliver den masse fejlsignaler. Og så er det jo klart, at den bliver syg. Taler om det med hjernen. Det er jo blevet næsten en hel epidemi i den vestlige verden. Sådan nogle sygdomme som demens og Alzheimer's. Ja, jamen det er det. Når først man har fået det, så er der jo ikke så meget at gøre. Så det er jo mere at forebygge det, inden skaden sker. Jamen kan det have noget med netop de her giftstoffer at gøre? Ja, absolut da. Som vi får gennem drikkevandet? Ja, jamen altså det er der mange forskere, der mener, at det er på grund af det der sker deroppe i hjernen med de affaldsstoffer der. Hvad med diabetikere? Det er jo også en hel epidemi i den vestlige verden, og begynder også at blive det i Østen, hvor man ikke har kendt til det tidligere. Ja, altså når vi snakker type 2 diabetes, jamen det kan man jo fjerne bare ved at spise grove grøntsager en måneds tid, så er det væk for de fleste vedkommende. Og dem har du vel også haft, kan jeg tænke mig, som alternativ behandling? Jamen det har jeg jo, ja. Jamen altså, før jeg fik omega-3, der kunne jeg også godt gøre folk rask, men nu er det blevet endnu nemmere. Dengang der sagde jeg jo altid, ligegyldigt pokker du fejl, ikke? Og undtagen hvis du bliver drukken, ikke? Og så tag et glas vand. Jamen det er altså forskel på vand. Det er der, ja. Og så i dag, ikke? Med omega-3 vand, ikke? Der er det 100 gange bedre. Men mange mennesker drikker jo slet ikke nok vand, eller meget lidt vand. Nej, det er også fordi, det smager helvede til, og bare lugten af det, ikke? Når man smager på det vand herovre, det plejer at være sådan noget ude og demonstrere det, så selvom folk de siger, ja, mit vand, det smager rigtig godt, og det er også klart, ikke? Og jeg kan kigge igennem det. Når jeg så kommer med mit vand, og de smager det her omega-3 vand, de kan godt smage, det smager godt, ikke? Når de så bagefter smager deres eget vand, som de egentlig altid har været tilfreds med, jamen ved du hvad, rigtig mange mennesker, de har kun deres eget vand i munden et splitsekund, så spytter de det ud. Det siger jo lidt om, at men det er jo fordi, man er vant til det. Ja, man kan jo sige, at når man får det her filter på, så bliver man så godt vand, som man jo ikke have det der postevand. Ja, og de der 2,5 liter, ikke, også, som man bør drikke, jamen det har man meget nemmere ved. Altså det her vand, det er så nemt at drikke, at det har man ingen problem med at drikke de her 2 liter om dagen. Nu sagde du noget interessant før, som jeg hæftede mig ved med kalken i vandet. Og der siger folk jo, jamen vi skal jo have så meget kalk, så det er nok meget godt. Ja, det er der rigtig mange, der siger. Også vandværkerne, at det er rigtig godt, at vi har kalk i vandet, fordi så kan vi slippe for at drikke så meget mælk og sådan noget. Men altså, det er sådan med kalk, at hvis ikke man samtidig får magnesium og vitamin K, magnesium det er der så i vandet, men vitamin K det er der ikke, så sætter det sig i muskler og led og altså alle bløddelene. Og ved at man så drikker det vand her, ikke, hvor kalken er spaltet og meget af det, hovedparten af det er siet fra, så gør det så, at det kalk, vi har i vores blodårer, skelettet, det forsvinder lige så stille, ikke? Og blodårene, de bliver faktisk ligesom nye. Jamen det er utroligt, men jeg tænker på, hvor mange mennesker, der går rundt med problemer med bevægeapparatet og får gigtsygdom og kan næsten ikke gå og må opgive deres job og gå på tidlig pension.
smerter og så videre og så videre. Det er jo næsten blevet dagligdag for en masse mennesker. Ja, men det er jo klart, fordi det er jo meget kalk, vi indtager der, og det er jo stor del af sønderen til mange af de skavanker, vi har. Men vil det sige, nu sagde du, at gennem filteret her, der bliver kalken spaltet. Hvad betyder det? Det betyder, at selvom filteret ikke tager det hele, så påvirker det ikke, så optager kroppen det ikke på samme måde som ellers, hvis ikke det var spaltet. Jamen, du sagde før, at vi gik på her med optagelse, at når man først er begyndt at drikke det her filtrerede vand, så behøver man ikke tage... Du sagde noget med kalktabletter i hvert fald. Ja, jeg siger, kalk, det skal man have fra sine grønsager, og ikke noget som helst andet. Det, som mange mennesker, især det her, man tager i form af kalktabletter, for det første, så får de jo mere end 30% større risiko for at få en blodprop. Og hvis ikke de samtidig tager magnesium og vitamin K, jamen, så er det jo ligesom det kalk, der vi har i vandet, at så sætter det sig i alle bløddelene. Jamen, det er sådan noget som bindevæv også? Ja, og også blodårene. Okay, det lyder ikke godt. Nej. Men altså myndighederne, hvis vi skal tage sundhedsmyndighederne her i Danmark, de råber jo op om, at folk skal tage kalkpiller, ikke? De skal have deres calcium for at opbygge et stærkt skelet. Det skal de ikke. De skal have det fra deres grønne grønsager, og ikke noget som helst andet. I de grønne grønsager, jamen, der får de rigelig kalk. Så alle de kalkpiller, folk går og tager, og gerne uden magnesium og K-vitamin, det er spildt? Det er det, ja. Ja, det er det. Det er temmelig farligt at tage kalktabletter. Ja, det bliver vi jo ikke oplyst om, ikke? Nej, vi bliver heller ikke oplyst om, at det er farligt at drikke vores vand. Og også, så får man at vide, at man skal bare drikke en masse mælk eller mælkeprodukter. Ja, der er jo rigtig mange mennesker, som har mælkeallergi, også uden de ved det. Hvad mener du med det, altså uden de ved det? Fordi at de bliver ikke så syge af det, at de falder om, men det er det samme med vandet. Altså selvom det er giftigt, så er det ikke så giftigt, at det er øjeblikkeligt dræbende. Ja, faktisk, når vi tænker på, hvor mange giftstoffer vi er udsat for, gennem vores fødevarer, gennem vores vand osv., og også medicamenter, så er det utroligt, vi egentlig lever, ikke? Jo, men der er nogle kloge mennesker, som har fundet ud af, at hvis vi kan slippe for alle de der bakterier, som vi omgiver os med, og alle de der giftstoffer og alt det der, og det vi indtager, jamen, så kan vi blive dobbelt så gamle. Det kan myndighederne jo ikke lide, for nu sætter de jo pensionsalderen op, fordi vi bliver alt for gamle her i Danmark. Ja, nu skal vi være forsigtige med at kritisere medicinalindustrien for åben skærm. Men det der med bakterierne i omgivelserne, det har vi jo sådan set svært ved at slippe for. Men det vi indtager, det kan vi jo gøre ved hjælp af omega-3-vandet. Og jamen, det skal der give nogle år i hvert fald. Og om ikke andet, så de år vi har, ikke? Og, jamen, ved du, der er vi i hvert fald friske og rørige. Ja, det må jo være det vigtigste, ikke? Det er det vigtigste, at man har en god alderdom, og man ikke er nærmest krybling. Ja, altså for 3 måneder siden, der monterede jeg sådan et omega-3-anlæg ved en dame oppe i Viborg, og hun fejlede stort set alt. Hun hed Helle Gert. Hun har for øvrigt lavet sådan en side på en gruppe på Facebook, hvor hun lovede at gå ind og skrive sådan hendes oplevelser med det her omega-3 i forhold til alt det her, hun fejlede. Så det gjorde hun så. Gruppen den hedder Det handler om liv. Det kan man gå ind og læse om. Og på 3 måneder, jamen der fejler hun sådan set ikke noget. Og dengang, der havde hun jo tynd mave, som hun har døjet med i 9 måneder, og hun var indlagt for det flere gange, og lægen kunne ikke finde ud af, hvad der var galt. Hun havde for højt blodtryk, det var helt op på 240, og hun havde noget med lungerne også, hendes iltmætning var helt nede på 91. Og hun havde jo fået en masse blodpropper, stort set hver anden uge eller sådan noget igennem lang tid, og hun havde sygeplejerske 2 gange om dagen. Hun tog en masse medicin, en masse smertestillende. Allerede efter 14 dage, jamen, hendes mave, der var normalt, hun har ikke tynd mave mere, og hendes iltmætning, der var helt op på 98, så det var stort set normalt. Og hendes blodtryk var faldet til 140. Her 3 måneder efter, jamen, hun tager ikke noget medicin for noget som helst. Jamen, hvad sagde lægerne til det? Det har jeg egentlig ikke hørt noget om. Men det er jo ret spændende at se, det er jo nærmest et mirakel. Pludselig så hun blev rask. Ja, og hun ser jo adskillige år yngre ud. Så
Hun er jo journalist, og hun vil skrive om det her i filmen her. Det kommer her den 5. januar. Ja, det er jo fantastisk, hvad det kan gøre. Altså, en helt foryngelseskur også, så behøver man ikke Botox. Nej, det er jo det. Altså, alle de der dyre cremer og det der. Hun har det så både på hendes bruser og på hendes drikkevand. Ja, hun er også vældig begejstret, men det er de nu alle sammen. Det må jo være pragtfuldt for dig at opleve alle de her mirakler, kan man sige. Ja, det er det jo. Og det er også lidt sjovt at se, første gang de får skiftet deres filter, hvor man kan se alt det, de har undgået og få indenbords. Fordi de ser mange gange sådan lidt klamme ud. Lidt klamme ud? Ja. Kalle, vi startede med at fortælle, at du faktisk er født med noget klarsyn og clairvoyance. Nu hjælper du så mange mennesker med alternativ behandling og healing osv. Hvordan hjælper clairvoyancen eller klarsynet dig, når du skal hjælpe folk? Ja, altså, jeg svarer sådan set kun, hvis de har nogle konkrete spørgsmål, fordi jeg går ikke ind og fortæller dem, hvad ser jeg lige nu, ikke? Fordi det er jo kun en af rigtig mange muligheder. Og hvis jeg fortæller dem det, jeg ser lige nu, jamen så deres underbevidsthed vil uvilkårligt gå efter den, og så bliver det deres fremtid. Man kan jo sige, at det næsten så kan blive selvopfyldende. Det er jo det gør, ja. Men jeg siger så til dem, jamen hvad med, at du selv sætter nogle mål op, ikke? Det vil jeg gerne have sker, ikke? Og så gå efter det i stedet for, fordi det er jo langt bedre. Altså, man bestemmer jo selv, hvad der skal ske i ens eget univers. Det er det med den frie vilje, som hver især har. Det er det jo, ja. Så jeg synes jo, det er jo lidt farligt og lidt unfair at fortælle folk, hvad man ser. Fordi så må de nøjes med det, i stedet for at få noget, der er langt bedre. Ja, for det afskærer dem jo fra andre muligheder. Der ligger måske 1000 andre muligheder, som kunne være meget bedre. Ja, det gør der, og der kommer nye muligheder hele tiden, ikke? Og det man ser, ikke? Det forandrer sig jo hele tiden. Hver eneste gang de tager et valg, og dem tager de jo tusindvis af om dagen, så kan det jo ændre på det, man ser. Så sæt et mål, og så gå efter det i stedet for. Så det du faktisk siger til folk, det er, at de skal lære at arbejde med sig selv og lytte efter sig selv. Ja, og tro på sig selv og tænke positivt. Så bestemmer man selv. Så lykkes det. Det gør det, ja. Kombineret med det rene drikkevand. Ja, altså så har man jo godt helbred samtidig også, så man kan nyde det. og den gode smag jo. Nu folk så får installeret sådan et anlæg, OM3 som det hedder, så kan du også hjælpe dem med noget mere, altså ligesom fuldende dem med en kostplan og så videre, kan jeg forstå, ikke? Jo, altså det er jo sådan, at bare man sådan set starter med det der OM3-vand, så forsvinder skavankerne sådan lidt efter lidt. Men folk de har jo en masse dårlige kostvaner, som egentlig er skyldige i det også, og ved at ændre på dem, jamen så går det jo 10 gange hurtigere, og det plejer jeg at vejlede folk i. Det er jo sådan, at hvis jeg ser folks typisk kostplan for 14 dage, så kan jeg egentlig fortælle dem, hvad de fejler, eller hvad de vil fejle, hvis ikke de ændrer på det. Så ved at rette op på det, jamen inden for få uger, ikke, jamen, så har de det jo markant bedre. Og de fleste, de er jo haft inden for en 3 måneders periode. Ja, men vi spiser jo også helt forkert her i den vestlige verden, kan man sige. Ja, det gør vi jo. Altså først spiser vi alt for meget kød og alt for fedt. Men det tager jeg hensyn til i hver enkelt tilfælde, hvordan folk hvor langt de kan gå. Hvor langt de kan. Det er også et spørgsmål om vilje, ikke? Hvor meget vil man ændre på sin kost? Ja, det er jo rigtigt, fordi det bedste var, at man blev vegetar, ikke? Men det er jo de færreste, der vil det. Vi er nok ikke helt klar til i Danmark. Nej, det er vi ikke. Men sjovt nok, hvis man for eksempel bliver vegetar i 14 dage, og så man lige får en god bøf og en rødvin, ikke? Så vil man jo opdage forskellen. For det første, så sover man jo af helvede til, i forhold til, hvordan man har gjort de forrige 14 dage. Og man kan mærke det i maven og hele kroppen.
vil sige, at kroppen har sværere ved at udskille giftstofferne og de overflødige stoffer? Ja, det er det. Ja, det har det også, fordi når man spiser kød, ikke, jamen så er man 3 dage om at gå gennem systemet. Og det gør så, at mange ting, de kan sidde der og gære og sidde og trykke, og man kan optage alle de der giftstoffer, som man nu har indtaget. Hvis man nøjes med grøntsager og frugt, jamen, så er det kun 2 døgn om det, og så den her hurtigere gennemgang, det er jo egentlig det, som man har bedre af. Ja, det vil jo også betyde en masse for vægten. Det betyder rigtig meget, ja. Hvis ellers man holder sig til, hvis man skal spise kød, ikke, så nøjes med fjerkræ eller fisk. Fjerkræ, det er sådan lidt neutralt, og fisk, det er jo så til den gode side. Ja, det siger man jo. Ja. Men det er jo nok bedst at undgå alt for mange proteiner, ikke også? Jo, det er det jo. Faktisk har man jo ikke behov for mere end lige godt halvdelen af det, som er anbefalet. Så folk med nyreproblemer og sådan noget, jamen, altså for det første skal de have noget rent vand jo, og for det andet, så skal de jo på sådan en lavproteinkur. Og der har man jo så set, at selv folk, der går i dialyse, at inden for ret kort tid, jamen, så er de over det. Ja, for det er jo en belastning for nyrerne. Det er det, og det er vores vand jo også. Altså, vores nyrer og lever, de gør jo alt, hvad de kan for at rense kroppen for alle de der affaldsstoffer der. Men ved at det er sådan noget beskidt vand, vi drikker, ikke, så de arbejder på højtryk hele tiden. Og det gør jo blandt andet også, at vi får vand i kroppen, i fødderne. Og når så de arbejder på højtryk der, ikke, så kroppen, ikke, også siger, nå, men altså, vi sætter lige blodtryk lidt op, ikke, så kommer man sådan en til lægen og siger, nå, du har for højt blodtryk, du skal lige have noget blodtryksmedicin. Og jamen altså, så ender det jo med, at på et tidspunkt står nyrerne bare af. Ja, så kører karusellen. Det gør den jo, ja. Og den der medicin-karusel der, den er altså ikke ret god at komme på. Fordi al medicin har jo bivirkninger. Så er det selvfølgelig så heldigt, at de har noget medicin, der kan tage bivirkningerne. Ja, så man kan blive ved. Ja. Og så er man færdig som gårdsanger. I hvert fald meget snart. Ja, det er rigtigt, ja. Kalle, hvordan får man fat i dig, hvis der nu er nogen, der har brug for noget hjælp, og også vil have noget rent vand? Hvordan får man fat i dig, og hvordan hører man om det her? Jamen på um3.dk, der står mit telefonnummer, og hvis man går ind og køber sådan en anlæg der, man har nogle skavanker eller noget, jamen ved du, så hjælper jeg gerne med at finde en rigtig kost til dem, sådan at de kan komme over de skavanker der. Du hørte Kalle Jensen fortælle om vigtigheden af rent drikkevand, om sundhed, alternativ behandling og ikke mindst hans opfindelse OM3 vandfiltret. Udsendelsen blev produceret af Radio Ellenkær. Det var Britt Bartomak, der interviewede.